Vinterdepression, som er kendt som SAD, Seasonal Affective Disorder, er en særlig form for depression. Vinterdepression ligner meget en almindelig depression, men den helt store forskel er, at vinterdepression har sammenhæng med det mørke vejr. Der kan gå adskillige år, før man opdager, at man lider af vinterdepression. Kendetegnene starter oftest i efteråret, i november, og fortsætter vinteren ud til det bliver forår. Vedkommende, der går og lider af vinterdepression, er triste og går energiløse rundt, hvilket gør, at deres søvn øges. De får en større appetit og har en især trang til søde sager. En normal depression har normalt ikke den samme trang til mad, og man sover som regel en del mindre, hvilket er grunden til, at de to ting ikke bliver set som det samme. Der er en ret stor enighed i, hvorfor folk får vinterdepression. Man kan nemt se forholdet mellem, hvor mørkt en vinter er på et land, og hvor stor en procentdel af befolkningen, der bliver diagnosticeret for vinterdepression. Vi kan derfor være ret sikre på, at det skyldes de faldende temperaturer og mængden af lys, som vi ser i vintermånederne her i Norden. Det passer lige med, at vi ser på det globale skala, der i praktisk talt ikke er kendes til i de sydlige lande, som omkring Middelhavene, og at næsten 10% af befolkningen i Alaska lider det. Det skal også sige, at mange mennesker er mellem vinterdepression og deres normale jeg. Det ikke kaldes vinder sig selv. De fleste mennesker vil stille og roligt vide fra den ene side til den anden, noget ikke er gjort. Der er dog en teori, som forklarer hvorfor, som lyder på, at det manglende sollys går ind og påvirker kroppens udskillelse af melatonin, som går ind og blegner huden og påvirker vedkommendes med vinterdepressionens humør. Melatonin beskytter kroppen mod solens skadelige stråler ved at mørkne huden. Der er ingen garanti på, at melatoninen skal være årsagen til udviklingen af vinterdepressioner. Andre diskuterede årsager kan være, at det lysmængden og temperaturen, som er faldende, går ind og påvirker sindet. Der er dog ikke fundet nogen biologiske ændringer i hjernen, som kunne medføre en vinterdepression. Vi ved, at omkring 75% af dem, som får vinterdepression, er kvinder under 45 år. En af grundene til det kunne være, at kvinderne er bedre til at bede om hjælp. Det betyder, at det ikke er fordi kvinder ikke bliver ramt, men bare der er et større antal mænd, som får vinterdepression, men ikke søger om hjælp og bliver diagnosticeret. En anden ting tyder på, at genetik har effekt på det. Der er ting, som tyder på, at de har genetiske rødder, da befolkningen i Island har en relativt lav procentdel, som bliver ramt af vinterdepression. Og folk, som kommer fra Island, men nu bor i Canada, bliver stadigvæk sjældent ramt af vinterdepression i forhold til det nationale gennemsnit. Det kunne skyldes, at særlige gener har en form for resistens mod det. Ved vinterdepression kan der være flere ting, som spiller ind, men en hyppig årsag kan være mangel på D-vitamin. Eftersom at det ikke er soltimer, som der er flest der om vinteren, skal man sørge for at få sine D-vitaminer på andre måder. Mangel på D-vitamin kan også være med til at udvikle almindelig depression. Man skal være ekstra påpasselig med at indtage følgende: sukker, hvidt brød, kaffe, sort te, og alkohol kan ligesom stress dræne kroppen for vitale næringsstoffer. Man skal sørge for at få ro og hvile i stressede perioder. Man skal indtage tilstrækkeligt med omega-3 fedtsyre hver dag fra f.eks. hørfrø og hammefrøolie eller små fisk, som er en rigtig god investering i relation til at skabe optimal hjernekemi, kropsbalance og bedre humør. Sørg for tilstrækkeligt høje B-vitaminniveauer i kroppen. B-vitaminerne er afgørende for dannelsen af de humørfremmende signalstoffer, serotonin og melatonin. D-vitamin har ligeledes stor betydning for vores humør. Lave D-vitaminniveauer kædes sammen med udvikling af mange sygdomme, herunder også depression og vinterdepression. Vi danner D-vitamin ud fra solens stråler, vel at mærke kun når vi opholder os i solen. Det kan derfor for de fleste danskere være en rigtig god idé at indtage D-vitaminens tilskud hele vinteren fra september til maj, hvor vi ikke får så meget sol. Dagslys om dagen, fuldstændig mørke om natten og lidt motion hver dag er også faktorer, som har en betydning for dannelsen og balancen mellem dine signalstoffer. Derfor skal vi være opmærksom på alle tre ting. De her råd kan både fungere som en slags behandling, men også som en forebyggelse. Der er ikke nogen direkte kur mod en vinterdepression, hvis det bryder ud. Derfor er vi nødt til at være fokuseret på at kunne forebygge det, selvom vi ikke nødvendigvis har symptomerne. Når det kommer til at behandle vinterdepression, er det en kendt metode, som har vist sig at være en særlig god effekt, og det er lysterapi med en særlig stærk lampe. Lampen skulle virke således, at den udsender et særligt blåt lys, der sænker koncentrationen af søvnhormonet melatonin i kroppen. Lyset påvirker også indholdet af serotonin, der regulerer stemningslejet og menes at have forbindelse til vinterdepression.
Lysterapi virker ikke på alle, men det siges, at rigtig mange mennesker har prøvet lampen, oplever en stor effekt og markant bedring. Man kan både udnytte dens virkning, hvis man har symptomerne på vinterdepression eller ej.